Jeg vil i den her video vise, hvordan man ved hjælp af T-Inspire Cash kan udregne Gini-koefficienten og tegne en Lorentz-kurve i programmet. Jeg har tænkt mig at bruge denne tabel som eksempel. Tabellen den viser den procentvise fordeling af indkomstmassen i 2010. Det vil altså sige, hvad hver decilgruppe, det vil sige 10% af befolkningen, ejer den samlede indkomstmasse. Den forsvandt lige. For eksempel det første decilgruppe, som består af de 10% fattigste af befolkningen, de ejer 2,5% af den samlede indkomstmasse. Anden decilgruppe består så af de 10-20% fattigste, og de ejer så 5,8%, og sådan bliver det ved og ved og ved. Jeg har her i mit Inspire-dokument delt skærmen op i to. I den ene side har jeg liste og regneark, og i den anden side har jeg grafer. I den første søjle, som jeg vil kalde X, der angiver jeg alle decilgrupperne. Det vil sige, at jeg skriver 10, 20, 30, og 100. I næste søjle, den kalder jeg F, der skal jeg bruge de her tal. Dem sætter jeg så ind, så 2,5 skal være for 10% osv. osv. Her til sidst skal jeg have KMF, sådan der, altså samlet F. Jeg skal tage tallene herover, men på den måde, at jeg tager den til venstre for, plus den ovenover. For eksempel her, hvis jeg skal bruge, der skal jeg altså bruge de samlede 20% fattigste, og ikke kun, som den her angiver, de 10-20%. I dette tilfælde vil det så være denne her. Enter. Og her til 20, der skal man så sige disse to lagt sammen, fordi man skal have de 10 til 20, eller de fra 0 til 20%. Så man kan enten lægge de her sammen, eller lægge de her to sammen. Så jeg siger den her plus den ovenover. Enter. Og sådan bliver man ved hele vejen ned. Så for eksempel 30%, det vil så være alle disse tal lagt sammen. Men i stedet for at sidde og plusse alle de her sammen, så kan man bare sige i lige med, plusse denne her, med denne her. Fordi det er den her, den er jo allerede, den angiver jo de her to lagt sammen. Så det gør det lidt nemmere. Sådan der. Så kan jeg gøre sådan her. Og så udregner den dem alle sammen, i stedet for at skulle sidde og plus. For eksempel her til sidst skulle sidde og plus alle de her tal, der sidder og trykke for hvert felt. Nu skal jeg så i gang med at tegne en Lorentz-kurve. Og det gør jeg først ved, at jeg skal få Inspire til at afbilde alle de her værdier over i mit grafvindue. Det jeg gør først, det er at gå herover i grafindtastninger og trykke punktplot. Hernede der skal jeg så angive, jeg skal fortælle Inspire, hvad der er mine x-værdier og mine y-værdier. Det jeg skal bruge hernede, nu forsvandt den, vi trykker lige ind igen, sådan der. Det her x, det angiver jo mine værdier nede af x-aksen. Og her er x-aksen, der skal jeg altså bruge de her tal, som der så angiver, hvilken procentdel af befolkningen det er, der handler om. Og den her er jo navngivet x, så derfor så skriver jeg, x. Og her y, det er så op ad y-aksen. Og der skal jeg bruge mine udregnede kumulerede værdier, og den har jeg kaldt KUMF, derfor så skriver jeg her KUMF, enter. Vi kan så se noget af grafen, den er herude, men for at vi kunne se den hele, så går vi her og trykker højreklikker, zoom og fit, så kan vi se det hele. Og så kan vi lige rykke den lidt. Sådan der. Den her oplysning tager jeg sletter, fordi den er ikke så vigtig. Vi kan nu se, at vi har en graf eller punkter til en graf. Og vi kan så se her, at for hver 10%, hvor høj en del af indkomstmassen de har. Dem vil vi nu gerne forbinde, så vi kan lave en Lorentz-kurve. Og det gør vi ved at trykke geometri, figurer og polygon. Og så forbinder vi alle de her punkter. Sådan der. Hele vejen ned. Og vi kan så se, at Inspire faktisk automatisk laver en lodret linje her, som at hvis det var, der var
overhovedet ikke nogen ulighed i Danmark, så vil den være sådan her. Ja, og det her det er jo så vores tal herovre fra. Jeg skal nu have lavet en vinkelret trekant, som der går her. Og det gør jeg først ved at gå over i geometri, konstruktion og vinkelret. Så trykker jeg på det her punkt og hernede for at vise, at det er her, den skal have en vinkelret. Bagefter så trykker jeg igen på geometri og punkter og linjer, skæringspunkt. Og det er så for, at den skal vise, at den skal have et skæringspunkt mellem denne her og den her, som der så er vinkelret. Og jeg har så, kan så se den vinkelrette her. Så bagefter går jeg over i geometri, figurer og trekant. Og så trykker jeg sådan her, så jeg får indikeret, eller fortalt Inspire, at den her trekant har betydning. Det vi jo så gerne finde ud af nu, det er, hvor stort, eller hvad arealet er. Hvor stort det her stykke er, polygonen, i forhold til hele trekanten. Det vi så gør, det er at gå over i geometri, målinger, areal og polygon. Og så har vi den der. Og vi kan også lige finde den af hele trekanten. Sådan der. Så vi har faktisk vores A, som der er hele det her stykke. Og så vores B, som der er det her stykke. Nu når vi så har fundet arealet af A og B, så kan vi udregne Gini-koefficienten. Vi går herover og trykker tekst således, og vi skriver, fordi at vi ved, at vi skal have A over B for at finde Gini-koefficienten. For at få Inspire til at udregne vores Gini-koefficient, så skal vi også lige angive, hvad der er vores A og B. Det gør vi først ved at trykke her. Så trykker vi lære, og vi trykker A, så ved den, det er vores A-værdi. Og det samme for denne, og det er så vores B-værdi. Og det ved Inspire så nu. Nu har vi så angivet vores A og B, og vi går herover i handlinger og trykker beregn. Den ved så, at det er det her udtryk, eller vi skal så, som der står, at vi skal klikke på udtrykket og for hvilke værdier det er. Så vi går først herover og siger, at det er det her udtryk, vi gerne vil have. Så siger den vælg A, det er så denne her, og vi skal vælge B, og det er så denne her. Sådan så udregner det her tal, og den kan vi sætte herop, og det er så vores Gini-koefficient. Da det altid er forskelligt, hvor mange decimaler man får angivet, og hvor præcise tal man får angivet i sin tabel, så kan man gå herover og højreklikke, trykke der, og så kan man faktisk bestemme, hvor mange decimaler man vil have, afhængig af, hvor præcise tal man vil have. Ja. Det var således, at man kunne bruge, det var hvordan man kunne bruge T-Inspire CAS-programmet til at udregne Gini-koefficienten og tegne en Lorentz-kurve.